Jeg har lige udgivet nyt merch, du kan tjekke det og meget mere ud på det øverste link i beskrivelsen. Sidst vi kun spillede på Wildlist og Servers, der kunne I rigtig godt lide det, så jeg tænker, det gør vi også bare i dag. Så lad os se her, lad os join den her Cinematic igen. Så lad os se, om der sker noget grineren herinde. Sådan der, Torben Hansen. Det var på den her server, hvor vi mødte de der korrupte politi, der ville anholde mig, og som der ikke gad gøre deres arbejde, alt muligt. Vi kom da heldigvis ikke i fængsel. Ja, vi nåede på lige den her. Jeg kan se, at der er nogen, der bliver jagtet herinde. Jeg tænker da lige, jeg skal hen og se, hvad der sker her. What? Hvad sker der? Hvad sker der? Hvad sker der? Hallo? What? Ej, ej, de springer mig jo i luften med vilje jo. Gutter, jeg sorry. Ej, hvad den sker der? Han misser jo. Nej. Men han døde alligevel. Hold da op. Vi har en mand nede. Jeg går lige prøve at stjæle. Spring han igen. Hvad fanden sker der? Jeg skal altså bruge den der BF der. Jeg løber lige den her. Er du dum eller hvad? Er du f***ing dum eller hvad? Okay, undskyld bro. Bro, rolig. Rolig bro. Rolig nu. Rolig nu bro. Jeg låner den bare. Hænden er låst. Hvad? Jeg får ikke efter mig nu, mand. Hvad sker der? Kør lige herop. Kør jeg herop. Der er der hegn i vejen, bror mand. Du er helt færdig. Nej. Om bag træ. Jeg skal om bag træ. Jeg tror, de kommer ned kraftedeme. Om bag en pæl. Om bag en pæl. De prøver at komme ned jo. Okay, hvis de prøver at dræbe mig, så dræber jeg også nemlig. Det gider ikke det der. Det finder jeg mig ikke i det der. Og han løber kraftigt med der. Hvorfor kan man ikke spamme? Han vil jo køre sin ven ned jo. Hvorfor kan man ikke sparke på den her? Nå, hvor er de dårlige. Så kører jeg dem ned. Hvis jeg ikke kan sparke dem, så kører jeg dem. Hvis de må køre mig ned, så må jeg... Det var du for at få sikken motorcykel. Spurt. Lille lue. Fix dit lort der, pæti lille lue. Det er godt. Fix dit ansigt, bror. Ham her, han lyder som om der. Bøsse tukans, mand. Ja, mand. Jeg kan ikke sutte min p*** på at få ham op igen. Nå, de kunne ikke høre mig. What de sej, dem her. What de sej på nettet, dem her. Bøssen op igen. Du sej på nettet, bro. Ja, du er en lille lukker, mand. Det er din mor godt, du snakker sådan der. Bro, I entertainer små børn, mand. Hvor gammel er du ikke, mand? Vi er jaloux. Er du jaloux? Hvor gammel er du lige? Det er okay at være jaloux, bro. På den, eller hvad? Jeg har sgu da låst den, din svans, mand. Du er f***ing dum, jo. Du er f***ing dum, jo. jeg håber, jeg kan få ham. Please, jeg kan få ham. Hvor I sej, mand. Nej, du er sej. Ej, du er sej, bro, mand. Du er sej, mand. Hvor du kan noget, mand. Jeg har godt lide den der video med den der korrupte patiente, faktisk. Ej, spurgt. Det var faktisk god nok. Ej, spurgt, bro. Hvor gammel er du egentlig, Tukant? Det ved jeg ikke, hvor gammel er du. Du sagde jo, du kommer små børn, der så min video, men du kender mig jo. Ja, selvfølgelig kender jeg dig. Ja. Min lillebror ser dig. Kan det være, du skulle se med? Det gør jeg sgu da også, når jeg sidder ved siden af ham. Det kan jeg da godt forstå. I virker også til at have samme hjerne, bror, men... Jeg ved ikke. Jeg tror lige ham der, han skulle prøve at være lidt sej over for sine venner. Fordi det, han hørte I, hvordan han trækker i land til sidst? Men jeg kan faktisk godt lide den der video der. Den der ene video der. Det er den video, jeg lige uploadede i går. Hvad mener han? Imagine bare at sidde og uploade videoer for børn, og sådan set min nyeste video. Hvad f*** snakker han om, mand? Der var lige en, der skulle være lidt sej over for gutterne jo. Hvis jeg kan køre dem ned. Ej, sorry, bro. Ej, kom han op igen? Nej, han kom ikke op igen. Sorry. Hvorfor springer de? Tanken den sprang, hver gang jeg kørte ind i dem. Lad I mærke til det? Det var mærkeligt. Nå, jamen så er stemningen ligesom også sat for den her video her. Hold da op, mand. Jeg vidste ikke helt, hvad jeg skulle sige i starten, for jeg kunne ikke helt finde ud af. Jeg havde ikke lige helt forventet, at han bare ville begynde at svine mig til. Men altså, han var lidt sej om der. Der kørte en anden politimand hernede, gjorde det ikke? Jo, der kører kraftedeme politi rundt hernede. Vi ser, om de har glemt at låse. Ej, pis. Det havde de sidst. Nej, der... der er en der. Så kører vi også bare ud. Jeg skal lige finde ud af, hvor de kører hen. Altså, hvor er folk henne, mand? Hvad sker der? Der er jo en af de der hårde gutter der. Hvad med herhen? Måske... Nej, jeg ved fandme ikke. Jeg ved ikke, hvor folk de er henne. Altså, hvad sker der? 46 inde. Det er også det. Du ved, på whitelist server, så kan man... folk kræftede mig ikke til at finde, fordi så står alle ikke nede i midtby. Nå ja, jeg havde helt glemt, det var en whitelist server, det her. fordi jeg mødte dem der. Hov, der kører sgu da ikke der. Jeg tror altså ikke, vi fanger ham, men vi kan da godt lige køre... Nej, han er allerede væk. Hvad fanden? Der er politi ude ved Great Ocean Highway. Skal vi køre derud og tjekke, hvad der sker der? Det her. Jeg skal lige prøve at køre derned. Jeg håber, vi finder nogen herude, fordi ellers så har jeg satan med at spille meget tid på at køre herned. Eller herop, eller hvad fanden. Hvad er det, fordi der er bankøveri eller et eller andet? Prøver vi bare lige at køre hen til den første bank. Jo, der er kraftet med et eller andet hvidt noget her. Hvad er det? Jeg ved ikke. Der holder en her. Nej, der holder en bil her. Den skal jeg da lige... Hvad satan? Den skal jeg da lige... Den skal jeg lige se, om den er låst op. Nu snakker vi. Sådan. Nu
nu kan vi videre med at køre hurtigt rundt, tror jeg. Der holder også sådan en her. Der er kraft. Hold da kæft, mand. Hold da op. Prøver at holde vejret til at falde om. Brutalt. Ej, hvor er der mørkt her. Jeg kan ikke se en skid. Det er på grund af deres blink, så kan man ikke se noget, føler jeg. Prøv at se, hvor søde de er. De alle sammen løber rundt med nissehuer på. Skal lige løbe hen på en, at der er ikke nogen hen ved døren. Skal lige løbe hen til døren. Ej, okay, der er vold mange betjente jo. Det kan være, det nu, man skal lave noget kriminelt jo. Nu hvor der ikke er betjente. På en, jeg tror, jeg kan snige mig ind til... jeg tror bare, jeg kører væk egentlig. Jeg gider faktisk ikke at være i problemer med politiet igen. Du ved, det var jeg også sidst, jeg var herinde. Så jeg tror bare, jeg kører væk. Hey, der er også en her. Nå, det... Nej, er det en betjent? Nej, det er en, jeg tager et selfie. Er du betjent? Jeg er sgu ikke betjent. Okay. Kan jeg bede om at flade området? Hænden op. Hænden op. Kan jeg nu give? Klokken 20:12, du har med tilbageholdt for mistanke om våben. Ja, du har hylster på. Hvordan bruger man strips? Der er jo ligesom jeg redder ham. I. Jeg ved ikke, hvordan man gør. Hvordan tager man folk i strips? Jeg kan bede dig om at flade, når jeg siger det til. Det er mit boligområde, så jeg tænker bare, at holde din kæft. Forlade, når jeg siger det til jer. Sat på plads. Jeg havde ikke fundet mig inden der. Giv ham igen. Giv ham igen. Jeg kom i køer, bro. Hvad siger du til mig, hvad? Han er lige svindet dig til ham der. Nu tager han min bil. Nej, det er min bil. Ham der, han stjæler min bil. Det kan da kun være min bil. Hallo? Jalla. Hvad laver betjenten lige nu? Nu lukker du bare bøtten. Ja, hold din kæft. Jeg gør det her meget galt, skaldpanden. Kan du fatte det, eller hvad? Hvordan er det, man putter folk i strips her? Luk bøtten. Luk bøtten, maling, dreng. Hvordan er det? Prøv lige. Det kan godt være en af dem her, de lige rører i strips, men jeg skal lige... Det er fint her, betjenten. Nå, hvad laver du så? Det er bare meget lige en ny version, eller hvad? Før man foregår. Jeg ved ikke, hvordan man gør det her. Jeg smutter herfra. Hey, du tager hos bil! Han tager hos bil! Det er min bil, det her. Hvad mener du? Hvad mener han? Den jeg kom i. Okay, nu smutter de andre også, når jeg smutter. Pis. Jeg skulle køre i en normal bil nu kan jeg ikke blende ind med trafikken. Jeg ved kraftedeme ikke, hvordan man... ham der kører ind i mig. Jeg ved kraftedeme ikke, hvordan man tager strips på. Og jeg ved heller ikke, hvorfor den anden er så langsom. Okay, hvorfor kører den ind i mig? Jeg forstår det ikke. Altså, er du dum? Hvorfor? Du tager min bil. Det er jo ikke din bil. Jo, det er. Kig på nummerpladen. Jamen, du skal da ikke sætte den der. Du lige smadre din egen bil, så bruger man. Det er nederen. Så kørte jeg ham ned! Nej, det er synd for ham der. Men hvorfor smadre? Altså, jeg forstår ikke. Hvis du er hans egen bil, hvorfor pitter han mig så? Det er jo bare din egen bil, du smadrer. Det er faktisk lidt noget lort, vi kørte væk fra dem der. Jeg skulle lige have fundet ud af, hvordan man sætter folk i strips. Fordi jeg vil gerne ned og sætte nogle. Jeg vil gerne ned og sætte de der hårde typer i strips. Det kunne være lidt sjovt. Bare kidnap dem eller noget. Hey, er det en af dem der hårde typer? Hey, prøv lige sige noget. Er du en af de der hårde typer? Nej. Det lyder du heller ikke som. Hey, hvordan ved du, hvordan man sætter strips på folk? Ja. Hvordan? Hvor det der, dit... Vent, må jeg lige teste på dig? Nej, jeg gør der ikke noget. Jeg mener det. Jeg gør der ikke noget. Slap dig. Jeg skal bare lige teste. Hvordan gør man, siger du? Hvordan gør man? Nå, sådan her. Hvad står der? Hvordan får jeg min mus frem? Skal jeg så ikke lige tage min... Sådan der. Nej, jeg skal ikke tage din vade. Nej, lidt. Hvad har du på dig? Nej, du styrer det. Det er lidt lift. Ja, selvfølgelig giver det lift. Hvad har du på dig, siger du? Det er fordi, jeg har mødt sådan nogle hårde typer, som der sådan begyndte sådan at smadre mig og køre mig ned og alt muligt. Nå, ja. Ja, så jeg vil gerne lige hen og kidnappe dem. De stod bare svinede mig til, jeg havde ikke engang gjort noget, jeg ved ikke... jeg havde stjålet den eneste BF, men de stod bare gav mig de ene sviner efter den anden. Så kørte jeg dem ned. Nå, ja, det var måske lidt meget info, nu hvor vi møder hinanden første gang. Jeg hedder Torben, forresten. Hej, Torben. Nå, ja, hej. Hedder, ja, jeg har det med, at du ved sådan at fortælle lidt for meget, du ved sådan overshare info og sådan noget. Nå, ja. Ja, jeg er også diarré lige nu. Okay. Altså ikke lige nu, men sådan på tiden. Hvad får I? Ja, det... Ja, okay. Nå, jamen værsgo. Jeg skal ikke herhen. Nå, hvor skal du så hen? Lige ved. Du vil ikke bare... Du spurgte, om du kunne få dit lift, så værsgo. Her. Her, bare her. Hvad? Kan du ikke engang gå derop? Han er i benene. Du er ondt i benene, ja, okay. Kan du vide, hvad ham er, han har på sig? Ej, jeg skulle faktisk også herop. Ja. Det er rigtigt. Det er pudsigt, hva'? Var det pudsigt? Ja. Det er en bank. Og skal du op i banken, simpelthen? Nå, du skal ikke ind i banken. Du skal... Hvad er det her? Ja. Er det her, du bor? Ja, jeg bor her. What? Et fedt sted. Vil du se mit hus? Vil du se mit hus? Ja, ja. Hvad var det, du hed, sagde du? Oscar. Hvad så, Oscar? Ja. Er det med C eller med K? K. Damn. Er det herinde? Okay. Hold da op, du løser simpelthen ikke. Nej. Hvad så, Oscar? Det var ondt, det der. Hvad så, Oscar? Nu er der ingen, der kan ondt. Høre dig skrige herinde, hva'? Nej, det var ondt, det der. Jeg skal lige se, hvad har du i dine lommer? Jeg skal se, hvad du har. Du må du ikke... Du havde et eller andet sådan, jeg ikke skulle se, eller jeg ikke kunne tage. Du må ikke fedte i mine lommer, det må du ikke. Hvad har du? Du har... 500 kokain! Løber du rundt med 500 kokain, og så når der er nogen, der siger noget til dig, så siger du... Ej, du må ikke tage det der, når jeg løber hen til dig. Du må ikke tage det der i mine lommer, så det er jo klart, at folk lige finder ud af det. Hvis du ikke havde sagt noget, så havde jeg ikke fundet ud af det her nu. Jeg har ikke tænkt mig at tage dem, jeg skulle bare se, hvad du havde. Hvor er du ikke nogen på? Okay, nu tager jeg dem. Ej, han er ikke det. Okay. Nå, jeg smutter. Ej, hallo, nej. Kom, jeg kan høre, du går. Torben. Hvor længe tror jeg, han blev... Tror jeg, er her? Tror jeg, han er en tror, jeg er gået? Hov. Hvorfor... Hvorfor Oscar pose på hovedet? Ej, de er fede. Torben. Hvad sker? Hvad er chancen Torben. Også for, der kommer en ind Adams. I huset? Torben. Hallo, er der nogen? Torben lige... Nej, der kommer en til! Der er poseparty herinde, eller hvad? Nej! Jeg fik pose på den alle sammen! Hvem er nu? Hvor er han henne?
Han løber herud. Hey, hjælp, kom op, skynd dig, skynd dig. Der er en, der falder om. Der er en, der falder om, skynd dig. De falder om herinde, mand. Er du sikker, mand? Ja, bro, de kommer op og slås alt muligt. Ej, hvad fanden laver du? Hallo? Hvad fanden laver du? Bro, vi skal lige bruge din hjælp. Hvad f*** er det her? Jeg er ellers nu, og jeg er blind. Der er sådan... Hvad sker der, mand? Der er sådan 10 mennesker, der er sådan... Hallo, er der nogen? Gå til højre her, gå til højre her, vi er herinde. Og højre her, ja. Ja, og så lidt til højre, lidt til højre. Ja, er sådan der, vi er herinde. Ja. Har I også pose på hovedet, gutter? Hvad fanden sker der? Hjælp, jeg har også pose på hovedet, gutter. Hvad sker der? Torben, luk røven nu. Ja, hvor er I? Vi er herinde. Benjamin. Benjamin, er du her? Hallo. AP. Hjælp. AP. Hjælp os nu, altså. Hjælp. Hold nu. Ja, altså, er jeg den eneste, der ikke har pose på hovedet her? Ja, altså, jeg har pose på hovedet. Har I også pose på hovedet? Nej, jeg har ikke. Skal jeg tage ud eller noget? Ja, gør det. Nej, jeg har også pose på hovedet, gutter. Nej, prank. Det skal det, Torben. Jeg ved ikke, om var der også en skaldet mand, der puttede pose på jer? Torben, nu styrer du dig, ikke? Der var en skaldet mand, der bare gik hen og puttede en pose på mig. What? Torben, vi ved godt, at du prøver på. Hov, hvad fanden? Der løber en der. Nej, de skyder. De skyder lige der. Hvad fanden sker der? Hej. Hey, hvad fanden sker der? Jeg står bare ud og ryger. Kom nu til mig. Hvad? Jeg står bare og ryger min morgensmøg. Og jeg kommer ned til hende. Hvorfor står der lige post dernede om hvad? Det skal du ikke tænke på. Hallo, der er en anden, der har puttet alle. Hvad er det her der? Ja, det var nederne der, så går jeg bare ikke. Au, lad mig slå, jeg prøver at hjælpe dig. Ja, hallo, lad mig. Hvad sker der? Hallo, der er sådan en ting. Hvad laver du? Jeg prøver sgu den forkerte i din lille idé. Okay. Hvad sker der? Hallo, politi. Politi, lyt lige. Ja, prøv lige kom. Der er sådan 10 mennesker med pose på hovedet inde i det der rum. Jeg ved ikke, hvad der sker. Prøv lige kom. Er det ikke lidt mistænkt, at du ikke... Nej, prøv at se. Hvad der sker, mand? Det er faktisk politiet. Nej, du går ikke derhen. Det er nederen, det der. Hvad sker der, gutter? Hjælp! Daddy, please. Nej. Okay, vi kan snakke om det. Så lad lige være. Jeg gør ikke noget. Nej, din lille bøsse. Åh, slap af. Politi, jeg gør ikke noget. Bøsse. Rolig, gutter. Tænk på det. Jeg kommer ud med hænderne op. Ah, hvad sker der? Ja. Hvad laver du? For helvede. Jeg er allerede stødt for helvede, mand. Du skal bare skyde ud. Man kan sætte folk i strips, mens man er i håndjern. Tag mig lige ud. Nina Walter White. Hallo, jeg kan ikke se noget. Jeg er så stille. Ah, hvem skyder? Nej, lad mig skyde. Det er den fattige Andrew Tate. Jo, hvad så? Hjælp. Kom her. Hvad laver ham der? Hallo, nu. Hallo. Jeg skal nok få dig væk. Er du så slappet af nu? Hallo, det er ham der, der går og putter alle folk i strips. Nej, det er jo dig. Det er dig jo. Jeg er jo i håndjern, det kan jeg jo ikke. Nå, jeg ser dig. Har I overvejet at tage en strips? Altså, jeg... Ja. Hvad så, man? Hallo, fjern det, hallo. Ej. Ej, hallo gutter, det er simpelthen for useriøst. Hvad sker der? Jeg har ikke engang gjort noget, faktisk. Hallo, jeg kan jo ikke for helvede, det er strips. Hvorfor? Ja, det er klokken, den er... Hvad fanden er det her for noget? Jamen, du er mongol. Det er strips, det er ikke håndjern. Altså, gutter, hvem er det, der vil putte alle strips? Jeg ved, altså, helt seriøst. Tag mig nu ud. Hallo, Oscar, hjælp mig lige. Jeg gav dig en lift. Oscar, jeg gav dig en lift. Ja, ved du, du er King Arthur om dig der skaldede skaldpand der. Hey, snak lige pænt. Det er strips, jeg skal ud af. Hold din kæft, mand. Det er f***ing rødt. Hey, snak lige pænt, bro. Tro mig, det er endda galt, det der. Ved du, hvem du snakker? Ved du, hvem jeg er? Ja, yes, jeg ved godt, hvem du er. Det er mig, kæmpe autist. Hey. Nu stopper du, Torben. Jeg drukner ham, gutter. Jeg drukner ham. Kæmpe autist. Vi har skvattet du lige. Nej, men jeg tror ikke, han skvattet. Jeg tror, han døde. Jeg har ikke engang gjort noget, bro. Nå, ja, jeg ser dig. Nå, jamen, så skal jeg bare informere dig om her kl. 20.25. Det var sigt anholdt for... Jeg tror faktisk, der er en paragraf huser på folk. Er det... Nå. Det er fandme nederen. Så er der jo ikke noget, jeg kan blive anholdt for, kan man sige. Kan du, hvis jeg tager det ud, kan du så ikke slå hende her? Jo, det vil jeg gerne. Så er det min straf, så slår okay. Jeg hende der ned. Er det din eks eller noget? Ja, det var jo det, jeg tænkte jo. Okay, er du klar? Er det din eks? Er du klar? Ja. Det er min eks? Ja, nu løber hun i hvert fald. Kom. Ja. Skynd dig. Nå, du er ikke Jamen, okay, vi siger, du slår mig. Er du korrupt? Jeg er ikke ude af håndjern. Du slår mig stadig. Men jeg er ikke ude af håndjern. Okay. Jeg tager det ud. Okay, og så skal du bare, og så slår du mig, okay? Er du korrupt eller sådan noget? Nå, ja, det er derfor, jeg får altså, mig. Altså, jeg skal ikke bare sige, at jeg gør sådan her. Er det ikke mere? Nå, du har taget min... Nej, jeg er ikke min gode, jo. Ja, så slår jeg dig. Så slår jeg lige. Okay, kom. Ej! Nu slår jeg selvfølgelig dig tilbage, og nu vil lige... Ja, selvfølgelig, og så løber jeg lige væk fra ham der, og så... Åh, nej. Han ikke. Nej!
godnat. Nå, jamen nu kan jeg anholde dig for noget. Her kl. 20.26 blev Sektor anholdt. Ej, så du var ikke engang kunne bruge, du bare funktion. Gør det der mod mig. Hvor du ond. Ja, hvad tænkte du? Jeg ved da ikke, skal jeg det, eller hvad? Jamen, er han ude? Hvad? Er du mongol? Du skal ikke... Ej, du er mongol. I er begge to mongol. Nej, du, hvorfor kan du finde ud af det der? Finde ud af hvad? Okay, jeg kan komme ud af dem. Nej, jeg er ikke ude af dem. Må lige putte mig i hånden. Jo, du er jo så. Nej, jeg er. Stop med at være ude af dem. Nej, eller nu er. Okay, du fejler på tidspunkt. Jeg gør jo ikke noget, jo. Det er så fedt, man bare kan ud af hånden her. Jeg tror kraftedeme ikke engang, jeg kan. Jeg tror, det den her, jeg skal gå efter. Ej, jeg troede, jeg gik efter bilen. Den havde også ikke kommet. Den havde også ikke kommet. Nå, havde du det? Nå, nu, ja, nu hygger vi her. Ja. Jeg okay, kidnapper os, Brutel! Jeg har en idé, okay? Ja. Okay. SP eller K, okay? Og den, som vinder, han vinder, okay? Hvordan vinder man SP eller K? Han skal hoppe af. Den, som vinder, det er sådan, hvis ham den ikke gør det. Okay, jeg starter. Konsekvens, du skal hoppe ud over nu. Konsekvens. Fuck! Jeg vil så godt. Hey, nice bro. Du vandt. Hvad sker der? Okay, jeg troede ham der, han ville tage mig ud af håndjern. Og så sådan, du ved, være korrupt eller sådan noget. Så sagde han bare, at da jeg skulle slå ham. Fordi så havde han noget, han kunne anholde mig for. Dum, han er klog, ham der. Dum, det tog noget IQ, det der. Hej. Hvad sker der herop? Var du en af dem, der fik pose på hovedet? Nej. Nå, lige meget så. Jeg mener, der var ikke nogen, der fik pose på hovedet. Betjenten, ligger han stadig hernede? Hov, der er en betjent her, i hvert fald. Åh, han skyder efter mig jo. Jeg skal lige se, om ham der betjenten, jeg smed derned, om han stadig ligger dernede. Det gør han. Der kaster en anden, der følger efter mig. Det ene var, at jeg lige skal køre ned og købe nogle strips. Det var egentlig ikke en mening, du bare var tilfældig folk, der skulle i strips. Det var egentlig mening, du er de der hårde typer, jeg skulle sætte i strips. Så jeg kører lige den her ind, fordi så hvis han kommer herned, så kan han se, at den ikke holder ude foran. Eller så kan han ikke se, at den holder ude foran, hedder det. Tror han ikke, at jeg er her. Ej, det er altså også bare irriterende, når det er et strips og sådan noget pose på hovedet. Det koster 25 kroner stykket. Altså, så er det også svært ikke at udnytte det. Så, nu skal vi finde de hårde typer. Hov, hvad fanden? De har bare smadret hegnet ned. Hvad? De smadrer bare hegnene. Okay, det kan jeg godt se. Så bliver det selvfølgelig lidt svært at gemme sig inden blandt hegnene. Vi laver lige det her trick her. Det er så smart. Så nu kører han udenom. Og så hvis jeg ikke var totalt dårlig til det her. Hov, nu slår han sirenen fra, sådan, så jeg tror han ikke er der. Tror jeg. Ja, han gør så. Nej, jo, han er fandme derhenne. Jo, han gjorde så, men jeg tror ikke, han så mig. Nu er der en anden efter. Nej, politiet de ser mig krasse ud, fordi ham der den ene, han følger efter mig. Nå. Ja, det var sgu ikke lige meningen. Jeg skulle køre herned egentlig. Det var meningen, jeg skulle køre op igen. Men jeg tror lidt, vi sidder fast hernede nu. Så kom vi ud igen. Hvor fanden kom de fra? Hej. Jeg skal dø. Hej. Hvad fanden? Jeg kører lige ind her. Der er blink hernede. Nej, det er en oven. Nej, det ved jeg ikke, hvor det var. Så jeg tror, vi er væk nu. Det er i hvert fald sådan ud. Jeg skal godt nok lige have en anden motorcykel, fordi den her den er rimelig godt smadret. Ej, de er fandme efter mig stadig. Hvad sker der? Den når at gå i stykker, inden at, altså, jeg er væk. Ej, der er en til politibil. Hvad sker der, mand? Den når at gå i stykker, den her. Det er ikke så godt, det her gutters. Der er tre politibiler efter mig, og den her den ryger lige nu. De kommer i hvert fald ikke med ind her. Jeg holder lige her. De kører rundt der. Okay, jeg kører ud nu. 3, 2, 1 nu. Jeg tror, jeg er væk. Jeg tror kraftedeme, jeg er væk. Kan man ikke komme ud her eller sådan noget? Ej. Nej, de ser mig! Nej, det var ellers det vildeste gemmested, det der. Jesus, den har det ikke særligt. Den har det værre nu. Den går altså død lige om lidt. Jeg skal virkelig have en anden bil. Eller et eller andet. Det er ikke så godt, det her, gutter. Det er ikke så godt, gutter. Jeg tror sgu, det her det ender galt for Torben. Jeg tror, det ender med, at Torben han kommer i fængsel. Hvor er det slemt? Det her det er også den længste politiagt, jeg har været i lang tid, mand. Er du sindssyg? Nu skal jeg lige tænke mig om. Hvis nu vi kører ind her, der kan de ikke komme med. Deres bil er for stor til det. Jeg er smart. Jeg skal bare købe nok tid til, at jeg kan få en anden bil. Han prøver at tase mig. Eller skyde mig. Okay, han kan også bare skyde mig. Okay. Hunter, så stopper vi. Okay, undskyld. Hvorfor kørte jeg så langt? Hvorfor kørte jeg hen igen? Jamen, det er andet sindssygt. Han kører mig ned. Det var rigtig trolde, det var jeg bare lige informeret om. Ej. Det er mig. Nå, jeg er også dig. Men det er jo lige der, jeg tænkte på nu. Du er jo sådan irriterende længere på jorden, men ikke... Ej. Hvor er det nederen der? Hvad er chancen? Hvorfor skal der også være en der? Motorproblemer. Jamen, altså, det er jo indgående, du lige har stjålet en motorcykel her. Det er min den der. Og... Ej, min kværn! Nej! Okay, jeg tror måske lidt, du glemte, at jeg sad på den imens socialt, den her. Min kværn! Nå, ja, det er faktisk... Du er virkelig dårlig til at lyve. Nej, men det er fordi, det er min kammerat. Du skal lyve, så gør det ordentligt. Nej, bro. Det er min kammerat. Nå, ja, det var lige kammerat, du smed ned i jorden. Ja, nå, jeg ser dig, jeg ser dig. Det er sådan, vi siger hej til hinanden. Det er der, hvor jeg kommer fra. Prøv at bro, det er Jasper. Hvor kommer du fra?
Jeg Jesper. Nu peger jeg kender også en, der hedder Jesper. Nej, nu peger jeg den der vej, ikke? Ja. Og så, hvad det hedder. Åh, hvor fisk. Hvad vil sige du? Åh, så glat. Der er mudder. Jeg kunne ikke se noget. Hvad sagde du? Jamen, hvis du kigger derhenne, ikke? Ja, nu der kigger jeg på den samme pæl nu i de sidste 2 minutter. Åh, hvad fanden? Hvorfor så han stadig? Jeg slår i mobil om der. Jeg skal hente en bil, så kører jeg kraftedeme tilbage og henter ham. Så kidnapper jeg ham der. Jeg er ikke bange for at køre folk ned. Ja, sorry. Jeg har slik. Vil du ikke med? Jeg har også donuts. Er du kommet ud af strips? Nej. Nå. Okay. Nej. Så skal vi lige ud og køre, kan jeg godt mærke. Prøv at, nu skal vi to prøve at du godt klar over, at du har ruttet ud med den forkerte. Hætte din kollega. Nå for satan. Det kan være, han vil med. Det er 0-3. Jeg ved det faktisk ikke. Ej, jeg er lidt bekymret på, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Vi skal på roadtrip. Der er ikke plads til dig, desværre. Nikolaj. Jeg tror faktisk, Nikolaj. Jeg er ikke sikker. Ja, men jeg vil blive fyret, så. Nå. Det er ikke så godt. Ja, de vil gerne snakke med dig på PD, så. Jeg har da 2 strikes, så det er lederen faktisk. Hvad har du lavet? Altså det er jo, okay, de første 2, der var med til sådan en træning, så tror jeg ligesom, ja. Jeg skulle lidt de andre betjente, ja. Hvad? Jeg skulle den ene. Jeg var provokerende, hvad kan jeg gøre? Nå, ja, okay. Det er jo self-defense og sådan noget, jeg følte mig troet. Det er godt bestået. Så klapper jeg ham lige ned. Jamen det er faktisk ja, det var den første. Og sådan den anden, det var fordi jeg glemte at sige ja tak. Ja, der fik en middel. Hvad? Får man sådan en strike? Ja, det skal man umiddelbart. Ja. Hvad skal man sige ja tak som en lille slave? Ej, det er ikke sygt nok. Det er nede. Åh, jeg hovedet og sild på. Ej, der er jeg ikke rigtig. Nå, nej, det har jeg sgu da glemt at give dig. Satan. Nå, jamen jeg hedder, altså jeg er hyggelig at møde dig, Laurits. Jeg hedder... Jeg kan godt sige, at jeg er Nikolaj. Ja, præcis. Ja, det er sgu det samme, du. Jamen jeg hedder Torben, og jeg er lige flygtet fra den lukkede. For det kunne jeg faktisk godt forestille mig, Torben. Det kunne jeg godt. Ja, jeg er helt... For helvede, Torben. Hvad nu? Okay. Er der helikopter i luften? Ja, Torben, det der SP, der kunne jeg gøre. Nu hopper jeg ud fra den der bro der. Så nu tænker, er det ikke din tur nu, faktisk? Jo, men altså, kan du huske det? Jamen, til hvad? Jamen, så tager jeg sandhed. Okay. Det var dumt af dig, okay. Du så konsekvens. Det var der ikke. Jamen, jeg havde ikke tænkt... Hej! Nå. Ja, det er godt, okay, hvad det er, jeg skal noget. Snakke med, faktisk. Prøv at være lidt stille, Nikolaj. Okay. Du skal ikke sige noget nu. Jeg skal lige snakke med ham, jeg skal lige høre, at der er sådan nogle hårde typer, som der sådan begynder at tæve mig og sådan noget. Det er dem, jeg leder efter med strips, faktisk. Det var faktisk derfor, jeg købte strips. Og så gik jeg lidt amok med dem. Okay! Var det egentlig venner, der? Nej, de er ikke er mine venner, men jeg ved ikke lige... Hold da op. Ja, det var, ja. Det er fordi, hans kammer der er bekendt, den. Det er fordi, hans kammer bliver på at vente. Hvad med mig? Hallo? Hvad sker der? For galt, eller jeg skyder dig. Du er i håndjern. Tag mig ind i bilen og kør. Tag mig ind i bilen og kør. Du får 400.000. Kom. Okay. Tag mig ind i bilen og kør. Så får du 400.000. Jeg må også gøre med til det her action. Så stå stille. Tag mig ind i bilen. Okay, Sofia. Hallo. Betjenten, der skal jeg kan hjælpe ham. Jeg kan hjælpe ham, Torben. Vær rolig. Hjælp ham ud. Jamen, nej, Torben. Nej, vi kører sgu nu. Vi bliver sgu nu. Nej, vi gør sgu på. Torben, du får hele 400 lapper. Jeg tror sgu ikke på dem der, mand. Det er ham, der den ene af dem, der skyder mig, mand. Det kan godt være, jeg føler, du får den lukket, men jeg er sgu da ikke helt dum. Ja, det ved jeg ikke. Jeg kommer også til at tænke, nu kommer dine hårde venner. Hej, gutter. Er I Torbens venner? Hvad så? Hvem er I? Er det her dine venner, Torben? Hvem er du? Hallo, Torben. Åh, jeg synes det er Torben. Hvem er du? Hvem er det? Torben. Hvem er I? Jeg flygter fra den lukkede, mand. Hvem er I? Tænker lige hvis der var en. Det stemmer det i hovedet. Det stemmer. Ej. Du skal ikke lytte til stemmerne i hovedet. Har du glat det? Stemmerne i hovedet siger, jeg skal sætte ild til ting. Torben. Hjælp os, politi. Og der skal du betjent. Hjælp mig lige, kollega. Tak, Torben. Politi, det stemmer det. Jeg løber. Så. Torben. Så stopper du Torben, ikke? Torben. Nej, du bliver her, Torben. Hvad fanden er du? Please ikke sige det til mig. Shhh. Vær cool. Du ser mig ikke. Vær cool. Ja, kom ud af den busk. Det stemmer det. Eller han slår mig ned lige før. Ja, nej, det stemmer det. Det er betjent, det stemmer det. 7:48, og I bliver sigtet andre end så tjenestemand. I er ikke ret til udtale jer til politiet. For hvad for noget? Ret til en advokat, så frem det er det ønske, der er en til gengæld. Hvad blev vi sigtet for? Jeres... Nej, det kan jeg ikke. Hvad blev vi sigtet for? Ja, hvad blev vi sigtet for? Kidnappelse af embedsmand. Altså også ham. Kidnappelse? Hvad? What? Nej, hvad? Jamen, det er jo mig min medskyldige her. Jeg var med. Prøv, jeg var ikke med. Det var dit svanger. Det var stemmerne, her betjent. Det var stemmerne. Det var kun Torben. Det er stemmerne. Det var kun Torben. Hvad fanden? Der var du jo stoppet herinde. Tror I godt, der ved? Tror I, de ved, der er et rum herinde? Jeg tror ikke, de ved, der er et rum herinde. Hov, der står jeg stadig fast i en. Jeg håber ikke, de kan læse det der igennem væggen. Fordi så er der lige givet min position væk. Er de der stadig? Hej, jeg er fortrød. Vil du ikke lige sætte dig ned gang? Jo, hvad er det, jeg gjorde, siger du? Ja, så sætter man sig ned. Nej, plus, jeg har lige her 5 med, jeg står lige her med 2 anholdte. Bare til noget skidt. Nu er lige blevet så gode vinder, så laver sådan en stund der. Det er så fint. Den husket. Hvad gjorde jeg? Nå, den sandhed der. Hvad har vi gjort? Jeg har faktisk tænkt lidt over. Hvad har vi gjort? Til nu stille, der snakker jeg ikke til. Jeg synes også, det er lidt mærkeligt.
Altså, jeg har faktisk en liste, vil du høre? Ja. Okay, den første, du slår mig. Helt ude, helt uprovokeret faktisk. Det gør det ikke. Det var ikke noget, jeg satte op. Det var dig, der slog mig helt uprovokeret. Nå, du sagde, jeg skulle slå dig. Nej, det gjorde jeg ikke. Der rammer vi en CAP, og så har vi også, ja, det er cap. Det er løgn. Det er det, du siger. Ja, det er jo rigtigt. Ej, okay. Okay, altså, vi går videre på listen, vi kan diskutere senere. Øj, for I træls at høre på alle sammen. Undskyld, Nulle, du må ikke fyre mig, please. Er det Nulle, du der? Nulle, han fyrer mig. Nej, Nulle, du skal høre her. Ham her, ikke? Nej, det skal du ikke. Han leger SP eller K. Han lyver. Nej, han siger, vi leger SP eller K. Altså, har I ikke en anden... Må jeg snakke færdig? Pokémon Cup. Har I ikke en anden f***ing sluk-knap, man kan trykke på? Altså, det jamen, hvad har jeg gjort her, Bichin? Men det kan jo ikke stille det op, altså, du er ikke med i samtalen. Har du ikke en eller anden fjernbeting, Valentino? Altså, der hedder et eller andet stor fedt mute lige ansigt der. Okay, men, altså, den er husket. Altså, et eller andet. Altså nu lige, du kan da prøve at se, om du kan finde en mute-knap på mig. Jeg tager mig om her herovre, det kan godt. Jeg får du kan da prøve at finde den, Nulle. Jeg ved ikke, hvad mærke. Nej, stop lige, vi skal lige snakke. Ej, du skal væk fra Nulle. Ja, det skal vi nemlig. Vi skal lige snakke. Prøv lige, tænk lige over det her. Prøv lige, tænk. Nej, kom lige. Okay. Tænk lige over det her, hvis du alligevel bliver fyret. Prøv at høre, hvordan han behandler dig. Det er faktisk rigtigt. Okay, slip mig fri, og vi to vi flygter til Karibien, og vi bliver rige sammen. Hvorfor Karibien? Vi skal ned til Tupac, sgu da. Åh, bror han der. Jeg gør ikke det, var det ikke? Nej, Cuba. Det der, det var bare ikke tæt på. Det er der skulle man se. Tag mig nu, kom nu, skynd dig, inden nogen ser. Okay. Jeg skal stadig have min sandhed først. Ja, hvad så? Okay. Ja, okay, de er legende. Giv mig 2 minutter, jeg skal tænke mig om. Ja, okay. Kan man komme ud andre steder? Ikke umiddelbart, nej. Jo, det kan man sgu da, det er løgn, det der. Jeg gemmer mig herinde. Hallo, hvor du ikke løb ind i den eneste dør, der faktisk er åbne. Nej, hvorfor alle andre? Okay, hvad skulle jeg så gøre, hvis det skulle jeg så bare løbe ind i låste dør, eller hvad? Stupid. Nej, men altså, det er bare med løber hovedet. Nå, okay, men hvad? Hende han var også ud? Jeg har fundet ud af, hvad jeg skulle spørge dig om. Kan du lige låse mig ud? Okay, hvorfor er du kriminel? Det er et lamt spørgsmål. Jeg er sgu ikke kriminel. Sandheden, kom nu. Jamen, det fordi det er stemmerne. Jeg skrider ud herfra. Ja, lad os det. Jeg siger op, uden at sige op, fordi jeg gør lige det job. Ja, kom, men du tager lige, slipper lige mig fri først. Nå, jeg mener, kom, vi skal ind i cellerne. Han bliver ved med at flygte. Han bliver ved med at flygte. Altså, det var da irriterende. Han bliver ved med at flygte. Det er helt sindssygt. Altså, kan du lade mig flygte? Mig? Det er ikke mig. Han bliver ved med at flygte. Altså, jeg giver lige om lidt for 3 gange flugt til fods, men du gider ikke, altså, høre hvad jeg siger. Han er væk. Han er jo ikke. Jo, han er. Det er han da. Hvor er han henne? Han er lige der. Kom så, for fanden. Nå, hvad fanden? Skal vi lige have spillet ham? Hvor er han henne? Sælle 2. Hey, Jeg vil have bamsen. Kom nu her, din fucking emo-unge, altså. Hey. Hop ind i den fucking toer. Ja, mand, hvad han sagde. Det var ham, der havde sagt. Hop ind i toeren. Så ved det etteren. Hvis du spørger pænt. Nu kan du have lov til at vinde. Det kan din lille klam unge, der skal have smækket noget hår og gå ind i cellet. Nu er det princippet, jeg skal ind i toeren. Ind med dig. Altså, skal vi lave en principsag eller hvad? Altså, jeg vil bare sige noget. Nej, jeg vil bare lige, hey, okay. Jeg vil bare lige sige noget. Words ja, can hurt. At du gerne vil ind i cellet eller hvad? Lås op, Valentino. Jeg vil bare lige sige noget. Words can hurt. Det vil jeg bare lige sige. Hvem spurgte? Din mor. Stemmerne i hovedet spurgte. Hvad hedder de stemmer i hovedet? Skal jeg tage den, eller hvad? Rip, rap og rup. Er det også 3, eller hvad? Kom så ud. Undskyld. Lige nu fucking derinde. Kom herind, og så vær ryggen til. Nej, hvis du stopper med at rube, vil jeg gerne. Nå ja, så vil jeg bare lige lidt. Det skal jeg.